Universal Studios i Los Angeles er en stor oplevelse, som man skal bruge i hvert fald minimum en hel dag på. I Universal Studios kan du komme ind bag om tv-sætsene og se, hvordan de film og serier, vi ser herhjemme, bliver til. Det er blandt andet her, hvor man kan komme i et med instruktøren. Det er her, hvor man kan være backstage i forbindelse med de her optagelser til de største Hollywood-film. Især kan anbefales studieturen, som er en rundtur i parken på cirka en halv time, hvor du både kommer ind og er en del af en actionscene, men du kommer også rundt og ser de her tv-sets, hvor Desperate Housewives og Dødens Skab og alverdens andre film og serier er blevet til. Det er simpelthen et must, når man er i Los Angeles.